Mit navn er Natalia, og jeg er indehaver af Sirin Copenhagen. Når man driver en virksomhed, kan man ikke komme udenom, at administrationen følger med. Og jo mere tid jeg skal bruge på regnskab, kasserapporter og den slags, jo mindre tid har jeg til de ting, jeg elsker at lave. Jeg ledte efter noget, der var nemt, moderne og ikke krævede for meget af min tid. Jeg valgte regnskabsprogrammet Economic, som var integreret i mit kassesystem. Vi kan helt sikkert også skræddersy en løsning til din virksomhed, så du kan arbejde smartere. Læs mere her.